Hej! Vi har vulkanen Stromboli, som vi gerne vil fortælle lidt om. Og vi starter med beliggenheden. Yes, og Stromboli er en aktiv vulkanø, som tilhører den italienske øgruppe, de Æoliske øer i det Tyrrhenske hav, nord for Sicilien. Og øen den har ca. 400 indbyggere, og den 12 kvadratkilometer store ø er en stratovulkan, der på havdybde omkring 1500 til 2000 meter rejser sig 926 meter over havniveau. Yes, det var så det om beliggenheden, hvor den ligger henne. Så har vi så vulkantypen. Vi har fundet frem til, at det er en stratovulkan, som man også kalder en keglvulkan. Og den er dannet ved en destruktiv pladegrænse. Den eurasiske og den afrikanske plade, de støder sammen. Og den afrikanske plade, den subducerer så under den eurasiske plade. Og det her, det passer meget godt med, at en keglvulkan bliver dannet, da det er en destruktiv pladegrænse. Og ja, vi har fundet ud af, at den har tykflydende lava. Udbredelsen af lava den er meget lille, og derfor den får den karakteristiske kegleform. Stromboli den har en rig historie med talrige udbrud, og den er næsten udelukkende kun en eksplosionsvulkan. Men lavaudbrydning, det forekommer dog nogle gange. Og ja. Lavatypen, selvom vi har researchet rigtig meget for at finde ud af, hvad for en lavatype det var, også på engelsk, så har vi ikke kunne finde en beskrivelse af Strombolis lavatype. Så vi tænkte, at vi kunne bruge vores sunde fornuft. Og tilnærmelsesvis bestemme den her lavatype ud fra de skemaer, som vi har fået at arbejde med. Og da vi ved, at vores vulkan det er en strato- eller keglvulkan, og vi ved, at den har tykflydende lava, så ligger den nok omkring andesit og dasit, da det er typisk en blanding af begge, når vi har sådan en keglvulkan her. Men alene grundformen, altså den har den karakteristiske kegleform, så vil vi nok sige, at det er omkring andesit, primært andesit. Men vi har dog også fundet nogle artikler tidligere omkring nogle tidligere udbrud, specielt en omkring et udbrud, der skete den 5. april 2003, som har tydet på, at der også har været flere basaltindholdige indbrud, hvor de så målte viskositet. Vi kørte meget tilbage. De målte så viskositeten i det her lava, og det passede meget godt med vores eget skema, da vi så satte det ind. Ja, og det var så egentlig det, vi kunne finde ud af om lavatypen, ud fra at vi rigtig vidste. Men det viser så bare, at vulkaner, det er ikke en naturlov. Der har været basaltindholdige udbrud, så det er noget, der skete tidligere, men ud fra vulkaner, det er noget, vi har undersøgt, så kan vi altså sige, at det er typisk udbrud med tykflydende lava, der sker. Yes. Og så har vi lidt om udbrudshistorien. Og vulkankeglen er hovedsageligt dannet for ca. 15.000 år siden, og den tidligste vulkanske aktivitet der er registreret i øgruppen var for omkring 1,3 millioner år siden. Ifølge historiske kilder har Stromboli været næsten konstant udbrud de seneste 2500 år, og den synes at være det i mindst 5.000 år. Og selvom det meste af aktiviteten er meget moderat, har det siden 1985 jævnligt været kraftigt udbrud. Og der forekommer dagligt mindre udbrud, og 16 aktiviteter med moderat styrke. Stromboli havde voldsomt udbrud tilbage i 1907, 1912, 1919 og 1930, og derfor er det en af de mest aktive vulkaner i Europa. I dag er det forbudt at bestige Stromboli uden en vulkanguide, og den er desuden også kendt som udbrud med 10-45 meters mindre. Så har vi lidt af den skader. Okay, skaderne. Den 11. september 1990. Den 11. september 1930 skete den mest skadelige og voldelige udbrud i den tid, man har historiske beretninger om Stromboli. Der var ingen varsel eller andet, og den eksploderede hårdt. Udbruddet holdt i mindre end en dag og endte med at være skyld i stor skade, også 6 personer skade. For eksempel døde 4 fiskere ved 2 støvfyr på ned ad bjergsiden og ramte dem. Og så har vi noget med om et fænomen, der hedder Strombollianske udbrud. Og Strombollianske udbrud er relativt små vulkanske udbrud opkaldt efter den italienske vulkan Stromboli. Hvor så denne udbrud består af aske, lapilli, som er små varme stykker af smeltet lava, som er blevet skudt op i himlen og falder ned til jorden.
og så lavabomber, som er smeltesten, der forvandlet fra himmelens udbrud. Og forskellen mellem Rapidly og vulkanske bomber er størrelsen. Rapidly kan variere fra 2 til 64 mm, og vulkanske bomber er over 64 mm. Og alle disse instrumentale udbrud blev flere 100 meter over jorden. Vulkanske udbrud bliver defineret som vildt eksplosive, men det sker ved et pænt regulært interval af sekunder til minutter. Det, der adskiller et vulkansk udbrud fra f.eks. et hawaiiansk udbrud, er lavastrømmen, der er mere tykflydende, og derfor kortere og tykkere. Det afhænger altså sammen med, at vi får en keglevulkan i stedet for en meget basaltindholdet skjold og lavaflugtvulkan, som vi f.eks. kan veje med. Ja. Så det var alt det, vi havde.